Hej. Hej. Miau. Vi har skål. Honning. Skål. Honning. Mel. Og skæl. Hvad skal vi lave? Kan du sige det? Vi skal lave et skønhedstip. Ansigtsmaske. Ja. Og så tager man honning. Først tager vi melet. Men først, det her det er meget speciel honning. Det er, jeg har lavet biler. Det er min far, der har lavet honning. Har han stået med en medfør? Nej, det har han ikke. Han har skaffet honning. En teaspoon. 2. Og det er med top. Ikke med melet. Så tager vi honning. Yep. Og det er også 2 teskeder. Honning, det er rigtig godt for ansigtet, har jeg fundet ud af. Jeg laver mange ansigtsmasker. Og inden i de ansigtsmasker, jeg finder, så er næsten alle sammen. Der er næsten alle sammen honning i. Så der kan I se, hvor godt honning er på ansigtet. Og hvor mange er det, man skal bruge? Det er 2. Ligesom men jeg tror, Man kan godt bruge flere, hvis det jeg tror, jeg har puttet lidt honning i. Så skal vi tage flere honning? Så Jeg skal hente en ske. ja, vi henter lige en ske. Ja. Jeg blander og blander. Imens Lixi er væk, kan vi bare tale. Lixi er et meget specielt dyr. Hun er et kattedyr. Hun er simpelthen et dyr. Hej, Lærke! Hey! Kan du lige putte en teske med i? Det er ikke meget honning. Vi skal ikke være nær i, eller hvad? Lom, lom, dom, dom. Dom, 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 dom. Ja. Det skal være lidt for svært. Der skal mere i. Mere honning? Okay, så ja. Der skal måske ikke lige 2 teskeder i. Men bare til det passer. Så I kan se, hvordan konsistensen skal være til sidst. Vi er så gode til at klippe i det her, så I kommer bare til at se det hele. Ja. Så er det bare med at røre. Super honning. Og så er der et lille tip. Det jeg altid gør, når jeg skal have ansigtsmaske på. Jeg tager et langt kapper, mens jeg hører musik. Og så bare lige den her ansigtsmaske smækker på. Man behøver ikke høre musikken. Okay. Jeg kan sidde og grove ud af honning. Jeg så, det er god honning. I kan se. Sådan her skal det se ud. Og til jer, der ikke kan lide at have noget klister i ansigtet, lad være at tage den her. Men den er god. Smager også godt. Lærke med digten. Men Smager stadig. ja, det var så en af vores Hurtig skønhedstip. ja. Og nu vil vi bare få den her på og se. Se.